Jeg vil vise, hvordan man kan lave en amortisationstabel i Excel. En amortisationstabel er en tabel over tilbagebetalingen af et lån. Jeg har allerede skrevet nogle tekster ind her. En overskrift, lån, lånebeløb. Så skal jeg så have udfyldt lånebeløbet her i celle B2. Og lad os sige, at vi låner 100.000. Enter. Og så kan jeg skrive kroner her i cellen ved siden af. Den skal helst ikke stå. Kroner skal man ikke sætte ind i celle B2 sammen med beløbet, fordi så bliver cellen ikke opfattet som indeholdende tal, men indeholdende tekst. Og tekst kan man ikke regne på, og vi skal lige om lidt regne på lånebeløbet. Ydelsen er det beløb, man indbetaler hver termin. Og lad os sige, at vi vil betale 5.000 kroner fast hver termin, og det kunne for eksempel være hvert kvartal. Sådan. Når vi betaler hvert kvartal, så skal vi også have angivet renten per kvartal. Ydelse og rente skal hænge sammen på den måde, at hvis vi indbetaler per kvartal, så skal renten også angives per kvartal. Og lad os sige, at renten er 3,7%. 3,7% det er 0,037. Sådan. Per kvartal. Sådan der. Ja, hvis man gerne vil have, at der står procent her ud for rentefoden, så kan man gå ind og formatere cellen. Jeg højreklikker og vælger formatere celle. Og i det faneblad tal, der er der en indgang, der hedder procent, og to decimaler kan man vælge, og OK. Sådan. Ja. Så skal jeg have indsat nogle datoer, og lad os sige, at vi starter med at låne. Vi låner de 100.000 kroner den 1. september. Jeg skriver bare 1.9. Og så går jeg lige tilbage i cellen og højreklikker og vælger formater celle. Og igen i fanebladet tal, så vælger jeg datoindgangen og vælger et datoformat, som jeg nu gerne vil have det. Jeg tager det her og trykker OK. Sådan. Ja. Så vil jeg have indsat lidt flere datoer, så jeg markerer lige nogle celler nedad her. Det kommer ikke så nøje, hvor mange. Og så går jeg ind i fanebladets startside. Helt ude til højre står der fyld. Klikker på pilen nedad og vælger serie. Og så udfylder man det her vindue. Kolonne. Dato er rigtigt nok. Dato enheden. Ja, nu skal vi jo indbetale hvert kvartal, så vi må hellere måle i måneder. Og så skal vi ikke tælle en måned frem ad gangen, men tre. OK. Sådan. Ja. Så den 1.9.2010, der låner vi altså 100.000 kroner. Og lige når man låner pengene og får dem i hånden, så skal man altså ikke betale noget, nogen ydelse. Så der skriver vi 0 her. Den første ydelse. Og der bliver heller ikke tilskrevet nogen renter, fordi vi har jo kun lige fået de 100.000 kroner i hånden. Der er heller ikke noget afdrag endnu. Og restgælden, ja, det er jo så. Nu har vi jo fået pengene udbetalt, så restgælden, det er lånebeløbet. Så der laver jeg så en reference op til lånebeløbet, der står herop. Så jeg indsætter en formel, lighedstegn, og så lånebeløbet står i celle B2, så jeg skriver B2. Enter. Sådan. Ja. Og så skal jeg til at opbygge formler for at regne resten af cellerne ud, og det vil jeg vise i en efterfølgende video.